Hej gutter. Det er min første video, jeg laver på den her kanal. Og ja, nu vil jeg lige fortælle, hvem jeg er. Jeg er Sakanik, og jeg har flere kanaler. Jeg har også en engelsk kanal, der også kommer til at blive uploadet på. Den her kanal, det er min danske gaming-kanal. Og ja, så spiller jeg meget Fortnite. I er velkommen til at komme med forslag til, hvad jeg skal spille. Men jeg kommer ikke til at købe spil bare for I, som I gerne vil se. Det kommer jeg først til, når jeg har fået en del følgere. Og ja, altså ærligt, så må jeg sige, at det er ikke alle, der ligefrem spiller Fortnite. Altså, I er også velkommen til at komme til forslag, hvad jeg skal spille ind i Fortnite, hvis det er Fortnite, jeg gerne vil se. I er også velkommen til at spørge om det, hvis I modder Minecraft. Men jeg kommer ikke til at købe mods. Jeg har forskellige spil. På et tidspunkt så kommer et upload, hvor jeg viser alle de spil, jeg har. Og ja, hvis det er, at jeg gerne vil se Worldcraft og Firmtown, så har jeg kun friends pass, det vil sige, at jeg skal spille med venner. Jeg kommer ikke til at, hvis I gerne vil have collab på den her kanal, så skal det være danske. Jeg har en ven, som hedder Flimmer, han laver også YouTube. I er velkommen til at gå ind og subscribe til ham. Der er bare det, hvis det er engelsk, jeg gerne vil se med ham, så kommer det ikke til at ske. Han er udelukket for den engelske kanal. Der har jeg andre venner, jeg kommer til at collab med så. Ja, ellers så går jeg til badminton mandag og onsdag. Og ja, nogen mandag og onsdag gider jeg ikke til badminton, og så kan det være, at jeg enten laver en stream eller en lille video. I er også velkommen til at spørge om Lego-forholdet på den sags skyld. Altså, for det meste sidder jeg jo og spiller Fortnite. Det er det, jeg helt klart er mit main fokus sammen med Minecraft. Og ja, altså Among Us laver jeg også. Kommer til at lave rigtig mange Among Us videoer på et tidspunkt. Bare ikke lige nu. Og eventuelt så kommer Gusko Stok også til at være en del. Ja, og så laver jeg ikke så meget i fritid, altså. Så spiller computer meget. Jeg skal til at lave en ansøgning til et job, så det kan være, nogle dage kommer jeg til at gå lidt ekstra tid, før jeg er online igen. Og så kan det være, at der måske finder en stream i ny og næ. Og ja, ærligt. Så skal jeg være ærlig og sige, at jeg er ny til at redigere, og jeg har ikke lige råd til et godt redigeringsprogram, så det program, jeg har brugt til den her video, det er CapCut, og der kan man ikke fjerne ting. Så derfor er det bare blevet spillet klip ind efter klip, så som jeg gerne vil have det. Men dog har jeg fundet jo nogle en intro, en outro og noget god musik til. Så. Men, ja. Der er nogle ting, der bare skal være der. Og ja, jeg ved godt, at jeg er ikke ligefrem den bedste endnu, men det kommer. Og ja, I kan på et tidspunkt, så skal jeg nok komme en Q&A. Og ja, det skal jeg nok sætte klar til, når det er. Jeg skal bare lige et bedre redigeringsprogram først. Og ja, så kan det være, at det sker på et tidspunkt. Ja, ellers så er jeg bare nede i klippet. Så nede i videoen.